til CPH Business, og velkommen til CPH Business. Jeg hedder Lotte Hvid, og jeg er ansvarlig for den her klub, og for at udvikle den og skabe nogle links og noget meningsfuldt samvær og samarbejde. Vi uddanner rigtig mange unge mennesker til CPH Business, og også nogle af dem, vi ansætter. Og den her klub, den er sådan lidt af de steder, hvor vi I har mulighed for at tale med os. Giv os input til måden, vi uddanner på, og I kan også kontakte os, hvis I som er i jeres virksomheder har brug for noget uddannelse eller noget kompetenceopdatering. Ny viden udvikler sig i rasende fart, og tanken om, at vi kan uddanne unge mennesker til en grad, hvor de kan fungere de næste 50 år på arbejdsmarkedet, den er nok lidt absurd. Vi skal alle sammen lære noget nyt, og vi skal lære hele tiden. Og det kan man godt gøre hos os. Man kan gøre det i samarbejde med en virksomhed, så udvikler vi og planlægger et forløb. Og man kan også gøre det ved at deltage i de her klubarrangementer. Og i dag har vi taget et emne op, hvor vi med rette påstår, at vi har noget erfaring, vi kan få gavn af. Nemlig de unge mennesker og deres syn på verden og på arbejdslivet. Og vi er da så heldige, at vi har fået besøg af Søren, som jeg præsenterer lige om lidt. Vi har som sagt rigtig mange studerende gående her på CPH, og vi tvinger dem til hver dag at sidde stille i 8 timer, høre på eksperter ved tavlen, som deler ud af den viden, de har, så tester dem to mange morgen på at se, om de har hørt efter. Nej, sådan er det ikke. Så meget måske en gang. Så meget faktisk ikke, at jeg kan skrue. Men sådan fungerer det ikke her. Vi har vendt tingene lidt på hovedet. Man læser derhjemme, man lærer lektier her. Og vi har revurderet undervisningsformen lidt og metoderne for ligesom at holde de unge fanget og sikre at øge effekten af den tid, de tilbringer hos os. Og det er måske nemt for os, fordi vi vasker sådan set tavlen ren hvert år. Og det kan måske være lidt svært for jer, som sidder i virksomheden, som skal blende de her unge ind blandt de eksisterende medarbejdere. Det kan skabe nogle udfordringer, og det kan måske også potentielt skabe nogle konflikter. Og en af de førende meningsdannere inden for det her område, det er Søren Schultz Hansen. Søren, han har forsket de sidste 7 år i digital indføring. Først i det projekt, der hedder Overgang 2012, hvor han undersøgte den første hele digitale generation. Og derefter i det, der hedder digital indføring på job, hvor han forsker i, hvad der så sker, når de bliver voksne og begynder at bevæge sig ind på arbejdsmarkedet. Og jeg glæder mig personligt rigtig meget til at høre, hvad Søren har at sige. Og man kan sige, at vi har sådan en luksus. Det er et luksus for os i dag, at vi ikke er så mange. Det gør, at jeg har sådan set aftalt med Søren, at I må godt stille spørgsmål undervejs. Og jeg håber også, at I vil være aktive deltagere, fordi jeg tror, at Søren han er utrolig klog på det, han skal tale om. Men jeg håber også, at vi får alle sammen lidt mere med hjem, hvis vi deler, hvis vi har nogle holdninger og stiller nogle spørgsmål. Så velkommen til jer, og velkommen til dig. Tak. Ja, men tak fordi jeg måtte komme her og kloge mig på de digitale indfødte. Som sagt har jeg beskæftiget mig med den de sidste 7 år i de her 2 projekter, som Lotte snakkede om. Og det er også dem, vi skal snakke om i dag, eller de sidste, hvad skal man sige, input fra de sidste 7 år af studier af de her digitale indfødte. Bare lige 2 ord mere til introduktion af mig. Jeg er selvstændig erhvervsforsker, det vil sige, at jeg forsker i mit eget regi, men er samtidig ekstern lektor på CBS, Copenhagen Business School, på Institut for Interkulturel Kommunikation og Ledelse, som det så fint hedder. Jeg kommer fra reklamebranchen, har været 12 år forskellige steder på forskellige digitale reklamebyråer. Jeg er uddannet fra RUC, har skrevet speciale på dansk litteratur om vampyrer. Og så har jeg så efterhånden skrevet lidt forskelligt om digitale medier og digitale mennesker. De seneste 2 er jo altså den her, der hedder Overgang 2012. Og grunden til, den hedder Overgang 2012, er, at de folk, jeg beskæftigede mig med, de folk, jeg interviewede, mine studier er kvalitative. Jeg er ude at holde sådan dybdegående interview, fokusgrupper osv. osv. med de her mennesker, for sådan ligesom at få nogle forklaringer, nogle logikker bag deres måde at se på tingene på. Og i det første store projekt her, der var jeg ude og interviewe og tale med en masse på det tidspunkt 8. klasses elever, som alle sammen er født i 1994,
Og hvorfor 1994? Fordi 1994 var det år, hvor det moderne internet i den version, vi kender det i dag, altså med de grafiske brugergrænseflader og HTTP-protokollen, World Wide Web, kom. Internettet har jo eksisteret lang tid længere end det. Den første gang, man formåede at knytte to computere sammen i et netværk, er faktisk helt tilbage til 1969, hvor det amerikanske forsvar, det var under den kolde krig, det amerikanske forsvar, der sad nogle generaler der i Pentagon, og de sad og kiggede på hinanden og så siger, jamen altså, hvad gør vi, hvis russerne rammer Pentagon med sådan et velrettet atommissil? Så er alle generalerne døde, og hele det amerikanske forsvar simpelthen sat ud af kraft. Det kan vi ikke have. Vi er nødt til at have det, man kunne kalde distribueret kommandokraft. Vi er nødt til at have en større fleksibilitet, så vi kan sætte et kommandocentrum op rimelig hurtigt og rimelig fleksibelt et andet sted. Og det satte de simpelthen nogle dygtige videnskabsfolk fra MIT til at lave, og projektet hed ARPANET. Og det var så det, der udviklede sig i løbet af de næste år til det moderne internet. Men det er altså som sagt først der i midten af 90'erne, at det bliver den version, vi kender i dag med de grafiske brugergrænseflader. Der er også en anden ting, der er rigtig vigtig, som kommer der i midten af 90'erne, og det er mobiltelefonen. Igen er teknologien er jo sådan set lang tid ældre end fra midten af 90'erne. Nogle af jer har måske selv prøvet det, eller i hvert fald set billeder af de her, især forretningsfolk og håndværkere, der gik rundt med sådan nogle kæmpe biltelefoner med sådan nogle store, store batterier. Så vi har jo kunnet tale med hinanden trådløst lang tid længere end fra midten af 90'erne. Men det er først på det tidspunkt der, hvor teknologien bliver så avanceret, og batteriteknologien bliver så avanceret og billig, at vi begynder at gå rundt, og i øvrigt også luftnettet, dækningen bliver så udbredt, at vi alle sammen kan begynde at gå rundt med mobiltelefonerne på i lommen. Og så er der en tredje ting, der er rigtig, rigtig vigtigt i forhold til den her generation af digitale indfødte, den måde, jeg definerer den på. Og det er, at hvis man er født der i starten, midten af 90'erne, da Facebook blev lanceret, det skete i 2004, og hvis man er født i 1994, så var man jo 10 år i 2004. Det vil sige, at man samtidig med de moderne sociale medier, trådte man simpelthen ind i teenage-tiden. Og det vil sige, at det er den første generation af voksne mennesker, der har været unge, der har været teenagere, mens de sociale medier eksisterede. Og det er, kan jeg se på mine studier, en ret vigtig ting, og det vender vi tilbage til, fordi vi er jo alle sammen digitale i højere eller mindre grad, men vi har bare ikke gået igennem den så vigtige identitetsdannende del af vores liv, som teenage-tiden er, samtidig med de sociale medier. De eksisterer, eller vi var voksne, de fleste af os i hvert fald, der sidder her, så vidt jeg kan se, da Facebook kom der i 2004. Så det er sådan de tre grundlæggende karakteristika, som jeg definerer digitale indfødte som. Og det er derfor, den hedder årgang 2012, fordi hvis man er født i 1994, som dem, jeg talte med, så blev man 18 i 2012. Og det vil sige voksen i juridisk, demokratisk, økonomisk forstand. Og hele mit projekt hedder faktisk også årgang 2012, fordi jeg synes, man kan se allerede nu, og jeg tror, man kan se om bare et par år, så vil man kigge tilbage til året 2012, og så vil man se, jamen det var her tipping pointet var. Det var det år, hvor vi ikke længere kan skubbe de her ting frem foran os og sige, jamen det her det er nogle fænomener, nogle logikker, som kun gælder for unge, for de unge er blevet voksne. Det er der, hvor vi ikke længere, hvor vi lige pludselig ikke længere kan sige, jamen det her det er noget, der kun har med fremtiden at gøre, fordi det er i allerhøjeste grad nutid. Og det skal vi se flere eksempler på, hvordan det her det overhovedet ikke er teori eller fremtid. Det er i højeste grad noget meget praktisk og noget meget dagligdags og noget meget nutidigt. Og noget, vi er nødt til at rykke på og tage stilling til og vide noget om allerede nu. Og at vi på mange måder faktisk allerede er en lille smule bagefter. Så den kom i 2011, og min nyeste bog, som kom her i marts, er den sådan den naturlige videreudvikling på det her, fordi når jeg var ude at holde sådan nogle foredrag som det her om årgang 2012, så var et af de spørgsmål, jeg fik allermest, det var netop, jamen hvad sker der så, når de bliver voksne, de her folk? Og derfor lavede jeg et projekt, der beskæftigede sig med, hvad sker der så, når de er blevet, nu hvor de er blevet voksne?
Og det er så den del af voksenlivet, jeg især har fokuseret på, ikke udelukkende, men især har fokuseret på, er den del af voksenlivet, som så er arbejdslivet. Jeg har været i det nyeste projekt her, har jeg samlet empiri på forskellige danske virksomheder, og jeg har samlet empiri blandt både unge og deres ledere, og jeg har også samlet empiri blandt studerende. Blandt andet på mit eget institut på CBS. Jeps, det var lidt om mig og lidt om, hvem digitale indfødte er. Lad os se på sådan en digital indfødt i stedet. Jeg ved ikke, nogen af jer griner allerede, så jeg vil tro, I har set den muligvis. Det er en lille pige her, omkring et år gammel, der sidder med sine forældres iPad. Og det kan hun sagtens finde ud af. Ups. Så får hun et magasin. Og prøv at se, hun forsøger at zoome i det. Så forsøger hun at scrolle, hun forsøger at swipe, det virker heller ikke. Og her zoome igen, det er også meget lille skrift, der er der. Det gider hun ikke, væk med det. Ja, og her sidder hun bare og fingrerer med en parfumeprøve, det har ikke så meget med digital indfødt at gøre. Så prøver hun at klikke, det må være et link, det der. Så prøver hun at klikke på sig selv, er det min finger, der er noget galt med, eller hvad? Ja, vi behøver ikke at se mere. Ja, altså, må jeg præsentere? Ja, det gør den, ja. Og I kan bare søge på iPad Baby Magazine, så finder I den. Må jeg præsentere digitale indfødte? For det er jo det, vi er oppe imod, både som fantastiske udfordringer, og selvfølgelig også som fantastiske potentialer. Altså en generation af mennesker, som den her lille pige, der er vokset op med nogle medier, der er med til at forme deres opfattelse af verden, deres sprog i en helt utrolig grad. Den her lille pige, hun forstår og mestrer rent faktisk det ret komplicerede, hypertekstuelle, interaktive sprog, som sådan en iPad betjener sig af. Hun forstår simpelthen, at når man klikker et sted, så kommer man et andet sted hen. Hun er langt videre end den der lineære forståelse af fortællingen, og forstår det der ret komplekse sprog, som sådan et interaktivt sprog er. Og hun har også, sådan det næsten bogstaveligt talt, i kroppen fået det der ret finmotoriske, det kræver at zoome og scrolle og klikke ind på ryggraden, før hun overhovedet kan gå. Hun kravler lidt rundt. Og det interaktive sprog, det hypertekstuelle sprog, som hun bruger for at mestre den her iPad, det har hun jo altså også lært til perfektion lang, lang tid, inden hun kan skrive og læse. Hun kan ikke tale endnu, hende her. Hun forstår nok noget mundtligt sprog, vil jeg tro. Men det er altså et sprog, der er kommet ind på hende og bogstaveligt talt forankret i hendes krop tidligere end nogen andre sprog. Så ja, det her kommer til at være med til at forme hende. Det kommer til at være med til at forme hendes forståelse af verden. Og det kommer ikke til at forsvinde. Selvfølgelig bliver hun ældre og ændrer sig, men det her er bare det første sprog, hun har indlært, som bliver sådan grundlaget for hendes forståelse af det hele, og grundlaget for indlæringerne af andre sprog. Det, I kan indvende, og det har I jo fuldstændig ret i, det er, at de folk, som jeg har beskæftiget mig med, folk, der er født i 94, eller i mit seneste projekt, hvor jeg beskæftigede mig især med folk mellem 18 og 28 på digitale indfødte på job, at de er jo ikke bogstaveligt talt ligesom hende her vokset op med iPad'en lige præcis. Den er jo 5 år gammel, sådan som meget udbredt. Men det her med, at de er vokset op med en bestemt opfattelse, eller i hvert fald en bestemt livslang erfaring, det gælder altså også for dem. Lad os lige tage et par citater her fra mine studier. Her har jeg spurgt nogle 8. klasser om, hvad de gør, når de laver lektier. Og de siger selvfølgelig internettet, og så spørger jeg så, ud over internettet, hvad kunne I så have brugt? Vi kunne også have brugt en avis, men det ville de fleste nok ikke gøre. Vil I nogensinde gøre det? Nej. Hvorfor? Det har vi ikke nok erfaring med. Det er i virkeligheden rystende banalt. Altså, der er nogle ting, de har erfaringer med. Det er de andre. Det er nogle medier eller et sprog. Og så er der et andet sprog, som er det her sprog, der hører til en avis eller en bog, eller så videre, som de ikke har erfaring med. Og hvis I tror, at det er et spørgsmål om, at vi har bogen og,
og avisen og magasinet på den ene side, printmedierne på den ene side, og så har vi nogle digitale medier på den anden side, internettet osv. osv. Så er I allerede langt bagefter. Jeg har taget et citat med, som jeg har hugget fra en af mine studerendes, eller en gruppe af mine studerendes, en essay-opgave, som de afleverede til vintereksamen 2014, og som jeg så derfor læste, fordi jeg var eksaminator på det, og der har jeg hugget det her citat. Facebook kan udfordre traditionelle medier som nyhedsbreve, e-mails og firmahjemmesider. Det er hjemmesiden, der er det traditionelle medier. Altså bogen, magasinet, avisen er ikke bare traditionelle medier, det er, altså, det er jo gammeldags medier. Jeg var med på et tidspunkt i en, eller ikke med i, men var med til at tolke en undersøgelse, som Post Danmark lavede, hvor de havde undersøgt forskellige aldersgruppers opfattelse af papirbrevet. Og det, de fandt ud af i den undersøgelse, det var, at især unge mennesker, jeg tror, det var cirka mellem 15 og 25, de havde en meget positiv opfattelse af brevet. De anså det som meget personligt medie, et meget troværdigt medie. Og når man sådan gik bag tallene og forsøgte at forklare det, så viste det sig simpelthen, at grunden til, at de syntes, at det var så troværdigt og så personligt, var, at brevet for en digital indfødt er så mærkeligt. Så eksotisk, nemlig lige præcis sjældent, at de tænker, okay, hvis jeg får et brev, så må det edderrødme være til mig. Så er det noget, de har lavet lige til mig, personaliseret lige til mig. Og det må være meget troværdigt, når de gør sig den ulejlighed at putte det ned på et stykke papir og sende det på den meget besværlige måde. Så det er ikke fordi nødvendigvis bogen eller avisen eller brevet forsvinder, men det repræsenterer bare netop noget eksotisk, noget, der er en modsætning til dagligdagen. Jeg har været med i den forbindelse med bogen, som også bliver rated af digitale indfødte som noget meget højt. Altså det er noget, de sætter pris på. De vil bestemt ikke undvære bogen, men den begrundelse, de bruger for, at bogen er så fantastisk, er, det er noget andet end mit almindelige liv. Det repræsenterer en offline pause fra mit almindelige liv. Så det er så noget eksotisk, netop noget underligt noget, noget sjældent noget. Men det er ikke det samme som, at det er noget dårligt noget, nødvendigvis. Så det er den første pointe. Jeg har sådan forskellige pointer, som I kan prøve, eventuelt kan tage med jer for de her digitale indfødte. Og pointen er jo, at digitale indfødte er jo fuldstændig ligesom os. Altså deres DNA er jo ikke muteret, fordi de har siddet for lang tid før sådan nogle højt opløselige skærme. Deres hjerner er i princippet ligesom, fuldstændig ligesom vores, som er i øvrigt den samme, siger alle de her hjerneforskere, som stenalderne rendte rundt med på sletten osv. osv. Der er ingen forskel der. Det er absurd at sige, at den her generation skulle være født, vågnet op lige pludselig med at have en lavere koncentrationsevne. Den er lige så dårlig eller lige så god som deres koncentrationsevne. Men det er lige så absurd at lukke øjnene for den kendsgerning, at den her generation altså har en unik og som sagt vigtigt en livslang erfaring med nogle bestemte medier, der former deres logik og der former deres opfattelse af verden. Der var en kommentar eller et spørgsmål. Yes. Ja, vi spørger bare ind på det her med, når det nu bliver deres første sprog, den generation, vi ja, med ja. Indlæringsmæssigt, når det ligger til grundlag, om de vil have lettere ved at lære gennem de medier, eller det er også, eller det er mere traditionelt med, at man lærer ligesom ja. Om det er netop, når det er grundlæggende på det her. Ja, så, ja. Altså du er ude i, når jeg ikke ved noget om tingene, så plejer jeg at sige, det er i grænseområdet af mit kompetence. Og det her er ikke, altså didaktik og pædagogik, jeg taler rigtig, rigtig meget med læger osv., men jeg er jo ikke, mine projekter er ikke som udgangspunkt didaktiske. Men, når det er sagt, så er der ingen tvivl om, at det er klart, at det kommer, altså det, at hvis man som udgangspunkt kommer med den, og så anlægger en lineær indlæring, altså helt banalt, Søren og Mette har en rød bil, eller nej, en ny bil var det vist i øvrigt, at det er problematisk. Det kan godt være, at det har nogle didaktiske fordele at gøre det på den måde, men det er problematisk i forhold til det fantastiske kompetenceniveau, de har allerede i forståelsen af den hypertekstuelle forklaring. Og så præsenterer man den for at lære dem at læse, så præsenterer man den for Søren og Mette har en ny. Det er selvfølgelig problematisk. Jeps.
Det der er vigtigt også, det lyder en lille smule, nu jeg snakker sådan noget om, når det er med til at skabe rammerne for deres forståelse af verden og vinkel på verden. Det lyder sådan lidt halv teoretisk, halv højpandet og så videre. Det er det overhovedet ikke. Det her, det er noget, man kan se helt på almindeligt praktisk dagligdagsniveau. Simpelthen på de allermest hverdagsagtige ting har det betydning, det her. Og derfor har jeg taget et par eksempler med, hvor man kan se, hvad det er, der rent faktisk sker, hvad det er, der, hvor stor en betydning det rent faktisk har for opfattelsen af den her verden. Og det første, jeg har taget med, er den her helt almindelige ting, foreteelse, en mobiltelefon, en iPhone her, vibrerende iPhone. Hvor mange har deres mobiltelefoner med? Ja, det har jo alle sammen. Ja, hvor er det pinligt. Hvor mange af jer, der så har den med? Nå, okay, godt. Hvor mange af jer, der så har den med, har den på lydløs? Ja, hvorfor er den på lydløs? Fordi jeg ikke vil forstyrre dit indlæg. Ja, du er jo et velopdragent menneske, der ved, hvordan man opfører sig, hvad der er høflig og så videre. Der selvfølgelig ved, at jamen, man sætter selvfølgelig sin mobiltelefon på lydløs, når man er sådan et arrangement som det her, som man ikke forstyrrer. Det giver rigtig god mening, det er god logik. Det interessante er bare, at hvis man spørger digitale indfødte, stiller dem det samme spørgsmål, hvorfor har du din mobiltelefon på lydløs? Og det har de stort set alle sammen altid. Prøv at lægge mærke til den næste gang, I hører en eller anden høj, sjov ringetone eller sms-lyd, og så se, hvem der ejer telefonen. Det er med 99% sandsynlighed, så nogle gamle nogen som jer. Digitale indfødte har nemlig stort set altid deres mobiltelefon på lydløs og på vibration, men når man stiller dem det samme spørgsmål, og det har jeg gjort, hvorfor har du den på lydløs? Så svarer de præcis det modsatte af dig. De siger nemlig, at jeg har min mobiltelefon på lydløs og på vibration, fordi jeg vil være 100% sikker på, at jeg altid bliver forstyrret. Altså 100% sikker på, at jeg altid lægger mærke til, når der kommer en sms eller en notifikation eller hvad det nu kan være. Og det kan man kun på en måde, fordi nogle gange er man jo nogle steder, hvor der er høj musik, eller man kan være sammen med sine venner eller veninder, der snakker højt. Man kan ikke være helt sikker på, at man hører sin telefon. Den eneste måde, man kan være helt sikker på, at man altid lægger mærke til, når der sker noget på telefonen, er, hvis man har sin mobiltelefon på vibration og på lydløs, og så har den i et eller andet sted i hånden eller i lommen, så man kan mærke, at den bevæger sig. Lad os lige tage et par citater her fra mine studier. Jeg har sms på vibration, hvis jeg nu har den i bukselommen, så ligegyldigt hvor meget larm der er, vil jeg stadig kunne mærke den. Jeg har den aldrig på lyd. Og her en anden. Mobilen, hvor har I den henne? I lommen altid. Har du aldrig nederdel på? Jo, så kan den sidde her i BH'en. De er blevet cyborgs. Altså den vigtigste mediemaskine i deres samvær med andre mennesker, deres relationer til verden, deres indsamling af viden, deres vindue ud til verden og alle deres venner og relationer, fungerer simpelthen kun, hvis den rører ved kroppen hele tiden. Der er simpelthen sket en funktionel sammensmeltning af medie og maskine. Og det er netop ikke sådan science fiction, det her er jo Robocop, cyborgs, det er ikke teoretisk filosofi. Det her, det er på et helt praktisk, almindeligt niveau. Og så er det vel at mærke et fænomen, som jeg har set i alle de 7 år, jeg har beskæftiget mig med den. Og det vil sige, hvis det først er gået op for os nu, så er vi allerede 7 år bagefter. For de har været cyborgs i mindst 20 år, sandsynligvis længere. Så det næste, I skal vide, digitale indfødte er cyborgs på et helt dagligdags praktisk niveau, og det har de været i mindst 7 år. Der var en vibrerende mobiltelefon, det har jeg. Hvad betyder det så, det her med, at man er smeltet sammen med kroppen, og man har den her vibrerende mobiltelefon? Jamen igen, er det meget, meget stille og roligt nede på jorden, men meget, meget betydningsfuldt. Og jeg vil bare illustrere det med sådan en finger, der prikker på skulderen. Hvad har det med digitale indfødte at gøre? Jamen det har det med digitale indfødte at gøre, at en mobiltelefon, der ligger i lommen, vibrerer, eller måske ovenikøbet sidder i stroppen på BH'en og vibrerer. Den fysiske, taktile påvirkning, som sådan en mobiltelefon har på ejerens krop, er fuldstændig det samme som en finger, der prikker på skulderen. Hvilket altså vil sige, hvis vi står og snakker med et ungt menneske, face to face, ansigt til ansigt med det her menneske, og han eller hun lige pludselig rækker ned i lommen og tager sin mobiltelefon og tjekker den, før vi farer ud og himler op om, ej, hvor er det uhøfligt, og ej, hvor er du ikke til stedeværende og alt muligt, så skal vi være opmærksom på, at den situation, vi skal sammenligne det med, er, at vi står
face-to-face med en, der bliver prikket på skulderen. Og jeg tror, de færreste af jer her i lokalet vil synes, det er uhøfligt, at hvis vi to stod og snakkede sammen, og jeg så blev prikket på skulderen, og jeg så lige kiggede mig over skulderen, jeg tror ikke, du ville synes, det var uhøfligt. Du ville synes, det var helt naturligt. Det er svært at lade være at reagere på den måde, og derfor er det også svært at lade være med at reagere, når man får en sms. Og det betyder også, på samme måde som en finger, der prikker på skulderen, at det samvær, man har face to face, på en eller anden måde også bliver nedprioriteret. Som det tror jeg, I kan genkende, det kan man jo genkende. Ligesom vores face to face samvær i et øjeblik bliver nedprioriteret, fordi jeg bliver prikket på skulderen. Det er simpelthen mere forpligtende, eller lige så forpligtende, at få en sms og svare og reagere så hurtigt på en sms, som hvis man bliver prikket på skulderen. Nu er det jo kvalitativ empiri, jeg har, men det her det kan rent faktisk også ses med kvantitative undersøgelser. Jeg har et survey med her blandt nogle gymnasieelever, 16-19 år. Det er fra slutningen af 2012, starten af 2013. Og der siger 70% de svarer altid på en sms eller en mms senest efter 5 minutter. Og jeg stillede samme spørgsmål i øvrigt i min kvalitative empiri, og der svarer de tilfældigvis 2 minutter. Og det er ikke så vigtigt, om det er 2 minutter eller 5 minutter. Det vigtige er, at det er med det samme. Ligesom man selvfølgelig også reagerer med det samme, hvis man bliver prikket på skulderen. Og det her fænomen, den her ekstreme forpligtelse, som de her medier har på deres ejere, på de her digitale indfødte, kan også illustreres på en lidt anden måde. Og så nu bevæger vi os en lille smule væk fra mobiltelefonen rent faktisk, for det gælder ikke kun mobiltelefonen. Jeg er venner med nogle af de her digitale indfødte, for eksempel på Facebook her, og der er for et år til halvanden, og måske er det lidt længere tid siden, 2 år siden, så jeg sådan et opslag her med en 19-årig, eller dengang 19-årig gymnasieelev, som sidder i kassen i Netto, og som skriver det her på sin opdatering. Lige har haft røveri med en formodet plastikgun. Hård by alligevel. Det er altså en ung mand, som sidder i kassen i Netto, som har været ude for, at et eller andet desperat menneske, en narkoman eller et eller andet menneske, der skal have nogle penge nu, er kommet ind i butikken og så peget på ham med noget, der ligner en pistol. En ret dramatisk situation, og i det hele taget er det jo interessant, at han poster det på den her måde, kan man mene. Men i den her forbindelse er det faktisk mere interessant at se på, hvordan hans venner reagerer. Fordi det kan man se længere nede i strømmen her. Der er en af hans venner, der spørger, er det lige sket eller hvad? Og så svarer den her 19-årige fyr her. Det er så 1,5 time siden eller sådan. Bare rolig. Det første, jeg gør, er ikke at opdatere på Facebook. Så vi altså taler om en 19-årig dreng, der er blevet holdt op med noget, der ligner en pistol, og som er nødt til sådan at forklare eller undskylde, at der er gået så lang tid som 1,5 time, før han opdaterer. Og det er hans venner i øvrigt enige med ham om. Der er en, der siger, nå, troede lige, det var sket. Og en anden ven, der siger, jeg troede også, du havde opdateret lige efter, det var sket. Det er lige så mærkeligt, lige så underligt, at den her unge mand, 19-årig mand, ikke har opdateret på Facebook eller Instagram, vil han nok ikke gøre det på. Så skulle han i hvert fald... Ja, det, man kan aldrig sige aldrig, altså. Men at han ikke har opdateret sine venner på de sociale medier med, hvad der er sket i hans liv, det er lige så mærkeligt, som hvis han var gået om i baglokalet i Netto, havde åbnet sin frokost og ikke fortalt det til sine kollegaer, hvad der lige var sket. Det er faktisk mere mærkeligt, at han ikke har gjort det på de sociale medier, fordi de er så fantastiske til netop at fortælle, hvad der lige er sket af gode og også dårlige ting. Det bringer os frem til en meget, meget central pointe omkring i forståelsen af den her generation, og det handler simpelthen om noget så grundlæggende som forskellen i opfattelsen af tid og rum. Man hører tit, at mobiltelefonen, mobile medier, især mobiltelefonen, gør os uafhængige af tid og rum. Det er noget vrøvl. Det er noget vrøvl, og det skygger simpelthen fra en central pointe, nemlig at ja, det er rigtigt, at mobiltelefonen gør os uafhængige, og gør i særlig grad digitale indfødte uafhængige af rum. De behøver ikke længere at være i samme rum for at være sammen med deres venner. Og det er faktisk ikke engang det vigtigste samvær, er ikke engang det, man har i rummet. Det kan være nogen, der er langt væk. Så det er rigtigt, at de har gjort sig uafhængige af rummet qua de her digitale og mobile medier. Men til gengæld har de så forpligtet sig så meget, desto mere på tiden.
Altså på netop at reagere hurtigt, på at være tilgængelig overalt. Man kan faktisk sige, at den her generation er den første generation i moderne tid, eller måske den første generation nogensinde i menneskehedens historie, for hvem det er vigtigere at være til tide, end at være til stede. Det, de dyrker, er simpelthen til tideværelse, ikke til stedeværelse. Og når vi kigger på dem og klandrer dem for ikke at netop at være nærværende osv., osv., så har vi faktisk ret, hvis vi samtidig tilføjer, at de ikke er nærværende i rummet. De er ekstremt nærværende i tiden. Man kan sige, at de er nuværende i stedet for nærværende, eller til tideværende i stedet for til stedeværende. Men det handler ikke om nærvær kontra ikke nærvær. Det er bare en anden type nærvær, som er forankret i tiden i stedet for i rummet. Og det er klart, at når der er generationer, og alle vores institutioner, og folkeskolen, og alt virkelig, virkelig meget i vores samfund, er jo bygget op på en grundlæggende rummelig forståelse. Det er den måde, vi bygger tingene op. Også lovgivning og alle sådan nogle ting er bygget op i en rummelig forståelse. Og nu kommer der så en ny generation, som grundlæggende har en tidslig forståelse, som afgørende for rammesætningen, forståelsen af verden. Det er ikke mærkeligt, at vi nogle gange har lidt svært ved at forstå hinanden og kritisere hinanden og tale forbi hinanden. Så når vi ansætter folk, når vi opdrager vores børn, når vi underviser dem, og når vi laver strategier i forhold til at kommunikere til dem, i forhold til at ansætte dem og alle de der ting, lede dem, så skal vi tænke os om, godt om, og så i hvert fald gøre os klart, det jeg gør nu, er det noget, der er forankret i rummet, eller er det forankret i tiden? Er det noget, hvor det er vigtigst at være i rummet, eller til stede, eller er det vigtigst at være til tiden? Jeg siger ikke nødvendigvis, at man skal lige pludselig over en nat ændre sig, fordi vi har jo en anden erfaring, men vi skal være klar over, at der kommer en generation, som er grundlæggende anderledes, eller i hvert fald har en grundlæggende anderledes erfaring. Yes? Så det vil sige, når man nu om et par år skal virkelig de her mennesker ind på vores arbejdsplads, og vi har jo nogle, jeg kommer til at stå lidt til, mm-hmm. Ja. Vi kan kun arbejde sammen i det her team, hvis ja. Vi alle sammen sidder i det her lokale. Ja. Eller hvis vi alle sammen er med på det her live. Ja. Og så tænker jeg, det vil sige, at der er jo et eller andet, der jo arbejder med os. I forhold til for eksempel distanceledelse og den der type? Ja, i den grad. Altså det er helt åbenlyst, at for den her generation skal man være opmærksom på, at distance ikke er noget, der udfolder sig i rum. Der er det vigtigere ikke, og jeg kommer tilbage til det, hvad det betyder sådan mere konkret, der er det vigtigere at arbejde med distance i tid. Og det er også selvfølgelig helt umiddelbart vigtigt at forstå, at den her generation jo heller ikke har den der umiddelbare modvilje mod at være sammen via medier. Det er der jo ældre generation, der netop siger, at det er jo ikke det samme som at være i samme rum, at vi skyper og sådan noget der. Ikke? Det har den her generation ikke. Så ja, du har ret i, at på en eller anden måde får vi foræret noget. Jeg kommer også lidt tilbage til, det er jo ikke et enten eller, fordi det er klart, at den her generation, det er jo ikke sådan, at de bare har sparket det fysiske samvær til hjørne, tværtimod faktisk, men det vender jeg lige lidt tilbage til. Kommer du også tilbage til det der, du siger, at når man opdrager børn, så skal man tænke på, om de er forankret i rummet eller til tiden, ikke? Ja. Kommer du også ind på noget om det? Fordi det er jo ikke opdragelse så meget, det er jo mere ledelse, det handler om i dag. Og så opdragelse er også på kanten af mit kompetenceområde. Okay. Ja. Skriver du noget om det andet, så det gør du? Altså mest i årgang 2012. Okay. Ja. Fordi den anden er netop, der er de jo stadigvæk unge, kan man sige. Ja. Tak. Yes. Jamen, jeg tænker på, at den måde, som det er nære rundt på, de udvikler jo ikke. Altså, tænker ikke, de har særlig fintfølende sanser og kan... Så du har intuitiv fornemmelse af, hvad den anden mener med en skreven tekst, for eksempel en sms, i forhold til, selvfølgelig er der noget slang og sådan noget. Ja. Men det er jo det, der ligesom er problemstillingen tit, i hvert fald i en ledelsessituation ja. Også, at man ikke kan se den anden ja. Reaktion. Man har ja. En dialog og en samtale, ja. Hvilket jo ofte vil være, det kan være kritisk, men det kan ja. Også være noget med at udvikle et eller andet samvær, kreativt ja. Samvær. Ja. Og hvis, altså, så kan det jo så også foregå digitalt. Ja. Men det kræver jo på en eller anden måde noget af det rum.
Det er i hvert fald en meget central og vigtig pointe, du har der, at der sker jo en forskydning på en eller anden måde i netop det der med, jamen vi kan ikke forlade os længere på det her med, at vi kan se hinanden, og at der er glimt, at det er helt klassiske der. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Det er selvfølgelig fuldstændig rigtigt. Og det skal vi ikke lukke øjnene for, osv. Men det man også kan se, det er jo, at jamen, der er en utrolig udforskning i det sprog, og så, hvad skal man sige, erstatte glimtet i øjet med noget andet i det her mærkelige, den her mærkelige blanding af det mundtlige og det skriftlige medie. Fordi det, man også skal forstå, det er jo, at det her, det er jo det er meget, meget sjældent jo, der kun er én sms eller én chatbesked. Det er jo netop en dialog i ekstrem grad, så derfor glimtet i øjet opstår måske, eller i hvert fald i nogen grad, på en anden måde. Det, der er interessant i forhold til i forhold til det der med ansigtsudtrykket, det er, at der siger, man siger jo tit det der, men et ansigt kan aldrig være neutralt. Det udtrykker altid et eller andet. Når jeg snakker med digitale indfødte, så siger de faktisk lige præcis det samme om en sms. En sms kan aldrig være neutral. Hvis du sender en sms uden at sætte en smiley i, for eksempel, og det er derfor, man taler om det her med, der er, hvad hedder det, inflation i smileys osv. Men det er simpelthen, eller blandt andet også, fordi hvis man sender en sms uden smiley, så er den jo ikke neutral, så er den sur. Så det er meget morsomt, jeg siger ikke, det er det samme, men det er meget morsomt, at faktisk beskriver digitale indfødte sms'en fuldstændig på samme måde, på det område der i hvert fald, fuldstændig på samme måde, som tidligere man netop har beskrevet sådan listen klichéagtigt, ikke? At et ansigt kan aldrig være neutral. De siger fuldstændig det samme, en sms kan aldrig være neutral. Så man er nødt til at gøre et eller andet for ellers så bliver den så sur, hvis det er. Men det er klart, der er nogle udfordringer, fordi vi jo modsat det der med at tyde ansigt, som jo, apropos hende, den meget unge dame her med iPad'en der, det er jo noget, vi også får indlært meget, meget hurtigt. Det er klart, at der er nogle udfordringer i at finde ud af, hvad det er, vi så skal gøre. Og det er ikke, fordi det er uproblematisk overhovedet. Men man kan ikke igen, man kan ikke bare sige, at om der er det nuancerede og så videre, der hvor man kan være i ro, alle de der ting der i ansigt til ansigt, og det har det andet ikke, fordi det har nogle andre ting, det så gør. Men det er nogle andre ting. Ja, det er yes. Ikke, altså jeg vil sige, det er ikke så, hvad skal man sige, udviklet. Nej, præcis. Vi er stadigvæk i, og det er digitale indfødte også, der er noget, de er i den grad i gang med at reflektere og udforske det her sprog her, hvad det kan osv. Så der bliver lavet masser af fejl. Altså, det er fejl, det ved ikke, man kan kalde. Men ja. De digitale indfødte oplever de misforståelser? Eller? Selvfølgelig gør de også det. Men i en større grad end det, som der er i, kan man sige, i de ikke-digitale? Det vil jeg ikke påtage mig at sige noget, om man kan sammenligne på den måde, om de oplever det i større grad. Der er ingen tvivl om, at de oplever jo ikke nødvendigvis, at det er mere entydigt, når man er face-to-face, fordi de udvikler jo det her sprog hele tiden osv. Og hvor voksne, havde jeg sagt, voksne mennesker er helt op at køre, hvis de har fundet ud af, hvad WTF det står for, what the fuck, og LOL står for lol og så videre, ikke? Altså det er meget mere avanceret. Ja. Og de opfinder sådan nogle forkortelser, som de kun bruger én gang, og nogle gange forstår modtageren det ikke, og så snakker de lidt om det og så videre. Der sker en ekstrem udvikling af det der hele tiden. Og det har nogle positive ting, det har også nogle, hvad skal man sige, potentielle negative ting, fordi det er så ikke, altså at i en udviklingsfase sker der også fejl, kan man sige. Men det, der er mere entydigt, der er ikke noget, der er entydigt, men det, der er mere entydigt, er i hvert fald, at nogle af de ting, apropos det også det der med distanceledelse, men nogle af de ting, vi tidligere har sagt, jamen altså sådan noget med at rose folk, for eksempel, jamen altså, der kan vi godt tillade os at begynde at putte det over i nogle andre medier. Det behøver vi ikke. Det bliver ikke mere autentisk af, at vi gør det ansigt til ansigt nødvendigvis, synes den her generation i hvert fald. Og det vender jeg lidt tilbage til. Jeps. Ja, selvfølgelig. Det jeg har set i hvert fald, jeg har ikke specifikt lavet skruet undersøgelsesdesignet sammen, så det undersøger kønsforskelle, fordi så skulle have lavet noget helt andet. Men det man kan se, det er at tendenserne er de samme. Der er nogle ting der ofte i forhold til sådan det sociale, som pigerne gør mere, og de er mere reflekteret over det og så videre.
Men ellers er det ikke kun min undersøgelse, men også andre undersøgelser, der viser, at den helt overordnede tendens er, at forskellen bliver mindre. Men faktisk er køn noget, at, altså hvis man kigger på demografiske forhold, så er det faktisk noget af det, der stadigvæk bonger lidt igennem, men kun op til en vis alder. Men det er ikke en del af mine undersøgelser. Nu citerer jeg nogle andre studier. Jeps. Ja, jeg har aftalt med Lotte, at vi tager en kort pause, fordi det var ligesom introduktionen til de her særlige mennesker. Nu sker der jo så det, at de bliver voksne, og det skal vi så se i anden halvdel af foredraget. De her tidsunderlagte cyborgs, de er jo altså blevet voksne og er begyndt at komme ud på arbejdsmarkedet og begyndt at blive medarbejdere på danske virksomheder, og ja, selvfølgelig alle mulige andre landes virksomheder. Og netop det her med, at det her er noget fremtid, det er igen faktisk ikke rigtigt, fordi hvis du kigger på tal fra Danmarks Statistik, så allerede nu er det over 10% af den danske arbejdsstyrke, der er digitalt indfødt. Og hvis man laver sådan en fremskrivning af det tal, så vil det være hver fjerde bare om 5 år, der er digitalt indfødt. Det er jo stadigvæk et mindretal, det skal vi jo være opmærksom på. Så de skal jo også tilpasse sig os andre, og det skal vi jo finde en eller anden balance. Jeg vil gerne understrege, fordi det virker måske som om, at vi bare skal lytte til dem her. Det er egentlig ikke overhovedet min pointe. Men for at finde ud af, hvor vi skal sætte grænsen, og også for at finde ud af, hvordan vi skal opføre os over for dem, og hvad der sker, hvis vi ikke opfører os, hvis vi ikke forstår det her, så skal vi netop have noget viden som første punkt. Og så er der selvfølgelig også den anden grund, som er interessant, det er, at de krav, som den her generation har levet med hele livet, og som de derfor på mange måder reagerer rationelt i forhold til, og måske også rationelt, meget mere rationelt, end vi reagerer. Altså, der er en række af de logikker, som de benytter sig af, som jo er opstået, fordi de er vant til de krav, som et moderne digitalt netværkssamfund stiller til os alle sammen. Og derfor kan vi faktisk godt lære noget af dem. Det giver faktisk mening. Der er noget rationale bag den måde, de handler på, når de handler, som de gør. Men det er stadigvæk ikke det samme, som at vi bare skal gøre, som de siger, eller som de gerne vil have. Men lad os kigge på, hvad det er, der sker, når de her er kommet ud på arbejdsmarkedet. Men inden vi når ud på arbejdsmarkedet, så lad os lige tage en lille omvej omkring sådan et sted som det her, altså uddannelsesinstitutionerne. Fordi det giver en meget god fornemmelse af, at man kan se nogle af de samme ting, som jeg kan se i mine studier, i den måde, sådan de tænker uddannelse på, og de tænker uddannelsesplanlægning osv. på. Og der har jeg bare lige taget et billede her fra en erhvervsskole, og det er fordi, blandt andet fordi, jeg har været med bidraget med en artikel til en antologi, der hed Elever i erhvervsuddannelserne, som handlede om elever i erhvervsuddannelserne. Forskellige forskeres vinkler på forskellige aspekter af de her erhvervsuddannelser og eleverne på den. Hvor kommer de hen? Hvor kommer de fra? Hvem er de? Og så videre. Og jeg skrev så en artikel, som handlede om digitale indfødte. Og der har jo været rigtig, rigtig meget debat om lige præcis erhvervsuddannelserne, fordi rigtig, rigtig mange gerne vil have flere unge til at vælge erhvervsuddannelserne frem for de almene gymnasier. Fordi de kan se, at det erhvervsuddannelse, den type specifik faglighed, som erhvervsuddannelserne præsenterer og tilbyder, den er faktisk, mener man, er en rigtig god type faglighed. Den vil vi gerne have. Vi vil gerne have flere af den type. Og derfor har man forsøgt at overtale flere unge, og det er en meget, meget lille del af en ungdomsårgang, der faktisk vælger de her erhvervsuddannelser. Og man har forsøgt at overtale flere unge til at vælge de her erhvervsuddannelser, og kommer med alle mulige bud på, hvad skal man gøre. Jamen, det handler om, at erhvervsuddannelserne, sådan imageet skal forhøjes, det skal blive bedre. Eller måske er det bare, fordi kvaliteten i erhvervsuddannelserne er for lav. Og så taler man selvfølgelig også om at lave adgangsbegrænsninger osv. Der er forskellige bud på, hvad kan man gøre for at få flere mennesker, flere unge mennesker til at vælge erhvervsuddannelserne frem for de almene gymnasier. Men der var så en af de forskere, der skrev i den her antologi, som bidrog til den her antologi, som gjorde mig opmærksom på, at der er lavet undersøgelser af, hvor man har spurgt unge mennesker, hvorfor er det, I vælger de almene gymnasier til og de specifikke faglige erhvervsuddannelser fra.
Og i de her undersøgelser viser det sig, at den vigtigste grund, eller i hvert fald en af de absolut vigtigste grunde, unge mennesker selv giver til, at de vælger de almene gymnasier til og de specifikke faglige uddannelser fra, er, at på de almene gymnasier, der bliver jeg ikke til noget. Den vigtigste barriere for unge mennesker for at fravælge erhvervsuddannelserne er, at på erhvervsuddannelserne, der bliver jeg til noget. Jeg mødte faktisk en mor til en 15-årig dreng, som fortalte, at han ville være, eller hun fortalte, at han ville være elektriker. Det vidste han. Meget målrettet ung mand. Alligevel, på trods af, at det var her i Københavnsområdet, og hun fortalte mig også, at den her 15-årige dreng, han havde her i foråret, der havde han alligevel valgt, det var så det almene, godt nok HTX, det tekniske gymnasium, men han, selvom der er faktisk en 4-årig uddannelse på Københavns Erhvervsskole, som hedder elektriker. Men den havde han valgt fra og valgt det mere almene HTX-gymnasium til, fordi selvom han vidste, at han ville være elektriker, så var det simpelthen for utrygt for ham at vide, at han også blev elektriker om 4 år. Og det handler om, det er, at den her generation, nu har jeg snakket om, der er sådan 3 karakteristika ved den her generation, det der med mobiltelefonen, med det moderne internet og med sociale medier. Der er faktisk også en 4., som har med de 3 første at gøre, nemlig at den her generation jo er vokset op med en ekstremt forandringshastig verden, som jo er båret af netop de her medier. De er vant til, at tingene skifter så hurtigt, og hvis man køber ind på den præmis, og det gør de her, den præmis, som de har erfaring med, så er det jo faktisk problematisk utrygt at vide præcis, hvad man vil være om 4 år, fordi man ved, at det, man ender med at blive, er der stor risiko for, at det er noget forkert. At den uddannelse, som man har taget i løbet af de 4 år, den simpelthen ikke er relevant, når man er færdig med den. Inden eksamensbeviset, blikket er tørt på eksamensbeviset. Og tænker de det? Ja, jeg kommer lidt tilbage til det i en anden forbindelse, fordi jeg har jo ikke specifikt spurgt ind til uddannelse, men det samme fænomen kan ses i udvikling og karriereplaner osv. Havde du en kommentar eller spørgsmål? Nej. Altså, det er den betaling, vi i hvert fald siger, men det kunne være super fedt, hvis du for eksempel blev lærling, eller du blev kontorelev, eller hvad det nu er. Det er jo bare et skridt. Ja. Så skal du altså blive noget andet. Ja. Det ville også være mit råd til den. Lad være med at gøre, altså i virkeligheden gør det fuldstændig modsat af, hvad de gør nu. At åbne op og sige, at det gør det mindre. Altså, det danske uddannelsessystem er meget siloopdelt. Og især når vi taler om videregående uddannelser i forhold til for eksempel det amerikanske system, hvor man jo godt kan tage en bachelor inden for humaniora og så alligevel blive jurist. Det kan man ikke i Danmark i lige så høj grad. Og det er lige præcis det, vil jeg give som råd, at hele tiden have fokus på ikke hvad du bliver til, men hvad du også kan blive. Og fleksibiliteten, muligheden for at springe osv. osv. Og så også muligheden for ikke, bare for at give jer et eksempel på, hvordan de tænker de her, så var jeg på, holdt jeg forelæsning til de nye studerende på Arkitektskolen i Aarhus 1. september, der hvor de startede. Og der havde jeg talt med, selvfølgelig det, ham der hyrede mig, det var rektoren Torben på Arkitektskolen, som fortalte, at her i foråret 2015, der havde de virkelig slået sig i tøjet og fundet praktikpladser til alle på jeg tror, det var på 3. år, altså lige før bachelor, så vidt jeg husker, var det det. Og de kunne godt få besat de praktikpladser, som var sådan inde i midten af Aarhus. Men lige snart man kom ud bare en lille smule af periferien, så havde de problemer med at få afsat de her praktikpladser. Og de sådan sagde, at det er fordi, de her studerende var forkælede, og det var det selvfølgelig for det første. Men det, de gjorde, det var, de tog dem til side, og så prøvede de at overbevise og sagde til dem, I skal altså tage de her praktikpladser, fordi er I klar over, hvor stor positiv betydning det har for jeres muligheder for at få job, når I er færdige her på skolen om 2 år, at I får en praktikplads her i det her semester. Og så kiggede de på Torben, og så siger de, jamen Torben, jeg er da ligeglad med, hvad der sker om 2 år. Hvad vil de give det nu, at jeg tager den her praktikplads? Og det er sådan, man tænker, og det er sådan, det giver faktisk mening at tænke, når man tager deres livslange erfaring med, at forandringen sker så hurtigt, end mente. Yes? Og så sådan en lille detalje, man kan sige, det er jo også det, der er noget, det vi skal huske på, når vi så ansætter.
ansætter de her unge, ja, at vi får dem ind, og så giver dem nogle opgaver, hvor de kan se et eller andet resultat lige med sammen. Lige præcis. Men også, hvor de får den her fornemmelse af, hvor kæft, hvor er jeg vigtig. Ja. Og hvor, hold kæft, hvor jeg gør en forskel for nogle bestemte mennesker eller en bestemt situation. At man ikke gør en forskel. Det er en pointe, som jeg ikke kommer ret meget ind på i det, lige det her. Man er nødt til at skære nogle pointer fra, men det er lige præcis talt ud af netop det der med, at i stedet for at forsøge at ansætte den på baggrund af, hvad der sker om et år eller et eller andet, så skal du under sådan alt andet lige prøve at fokusere på, du bliver ansat i dag, hvad sker der i morgen? Det er den måde, som jeg også ville anbefale. Yes. Yes? Altså, jeg tænker på, fordi jeg fornemmer meget, at det også handler om angsten for at vælge noget. Ja. Altså, ja, det er det også. Det er konsekvensen af valget, fordi det har det ikke også, ja, en betydning. Jo, altså, jo. At man ikke kan vide, hvad der er rigtigt i valget. Jo, og mere end det. Altså, det er rigtigt, men når man taler med dem, så noget af det, de siger, som er fantastisk i deres liv, det er jo, det er jo selvfølgelig også fordi de er unge, ikke? Men det er også fordi de er en bestemt generation af unge. De er i den grad formet af, at noget af det mest, eller, og det siger de selv, det ekspliciterer de selv, at noget af det mest fantastiske ved mit liv, mit arbejde, min uddannelse, er de mange muligheder. Og det vil sige, hvis man vælger en bestemt mulighed og fokuserer på den bestemte mulighed, så fravælger man noget af det, de selv ekspliciterer som det mest fantastiske ved deres liv. Og det er selvfølgelig problematisk, altså, og derfor kan man ikke, og jeg kommer lige tilbage til det her lige om lidt, derfor kan det være problematisk netop at fokusere på den ene mulighed, fordi så taler man direkte imod noget af det, de synes er allerfedest, nemlig den konstante valgmulighed. Og måske, som du siger, angsten for at vælge, eller i hvert fald, og det med et citat fra Anthony Giddens rent faktisk, som peger på, at det man skal kunne, det er at vælge at vælge. Så det er i virkeligheden ikke et spørgsmål om ikke at vælge. Det er tværtimod, og det siger de selv, det er jo ikke et spørgsmål om, at vi er ubeslutsomme. Vi tager bare beslutninger hele tiden, siger de tværtimod. Så de siger faktisk det modsatte af, at de er ubeslutsomme. De siger, at de beslutter sig hele tiden. De beslutter sig bare om hele tiden. Jeg kan ikke lade tænke, det er også sådan lidt en infantil bevidsthed, jo, og tankegang. Altså, man tænker sådan på barnets udvikling. Det er konkret operationelt. Ja, jo. Og det er også rigtigt, Altså der er netop, det er en helt klassisk indvending, det der bliver med instant gratification, det er sådan noget barnligt noget. Og det har du ret i på den ene side, men på den anden side kan du heller ikke lukke øjnene for, at instant gratification, hvis vi kigger på, hvis vi køber ind på den præmis, at tingene skifter så hurtigt, så er instant gratification den eneste vej at gå, hvis man vil have gratification. Fordi hvis man venter, så får man den ikke. Og det kommer jeg faktisk tilbage til nu. Men ja. Det er jo så, hvis man, hvornår skal instant gratification, hvor instant skal den komme? Meget. Ja, jeg kommer lige her. Ja, ja. Så kan man jo ikke have et job ret længe. Nej, måske ikke. Der er ikke instant gratification hver dag, vel? Og hele tiden. Nej, men det kan godt være, at man forventer det alligevel, og det er netop, hvis det ikke sker, så forsvinder man netop. Ja, ja. Men det er faktisk, nej, det er ikke, det kommer jeg tilbage til lige, jeg skal lige omkring en anden pointe. Men altså, det I skal vide, er, at den her generation er, eller jeg oplevede den ikke som, altså, eller jeg oplevede den som ekstremt målrettet på ikke at have et mål. De var meget fokuseret på, og meget, tænkte meget reflekteret over, hvor vigtigt det var at gå meget målrettet mod ikke at have et mål. Og det giver mening i en så forandringslabil verden, som de lever i. Og derfor er det vigtigt for dem ikke at blive til noget. Det er ikke et mangel på valg, det er et meget ekstremt valg. Eller et meget, reflekteret valg. Det var den forkerte vej. Og det man, der hvor man da også kan se det, hvis vi nu bevæger vi os tilbage på sporet, så at sige, og tilbage ind i virksomhederne, og også tilbage til mine egne studier, fordi det her, det var jo så nogle andres studier i uddannelse. Men hvis vi bevæger os ind på virksomhederne og ind på deres de her digitale indfødtes forventninger til og opfattelse af, hvad de gerne vil have af kompetencer. Så er der noget rigtig, rigtig interessant ting. På et tidspunkt talte jeg med en ingeniør om det her med, hvilke kompetencer hun anså som de mest attraktive, både set fra hendes synsvinkel og også sådan, som hun egentlig så, hvad tror du
virksomhederne ser som de mest attraktive kompetencer. Og så brugte hun en metafor, hun sagde, at de kompetencer, der er attraktive for mig, som jeg gerne vil have, det er sådan nogle kompetencer, der er ligesom en schweizerkniv. Og så kiggede jeg på hende, og så sagde hun, for det verden vil du være en schweizerkniv? Altså saksen i en schweizerkniv er da super dårlig. Hvorfor vil du ikke hellere være en fantastisk saks, specielt designet til at klippe den bedste af sin art? Og så kiggede hun tilbage til mig og sagde, det kan jeg sagtens forstå, hvad du siger, Søren. Jeg tør bare ikke. For jeg risikerer at bruge 4 år på at blive en fantastisk saks, og så er der ikke brug for at klippe længere. Og det, hun giver udtryk for her, er det, jeg kalder specialiseringsparadoks. Og paradokset går ud på, at der er ingen, der er uenige om, at i 2015 og i endnu højere grad i fremtiden, der har aldrig været så meget brug for specialkompetencer. Det i vores komplekse samfund. Det er alle enige om, det er politikerne, det er eksperter, det er virksomhederne, det er lederne, og det er de digitale indfødte også fuldstændig enige i. Der er ikke nogen, der er uenige i, at vi har brug for specialkompetencer i mere end i nu end mere end nogensinde. Problemet er bare, at vi ved ikke, hvilke specialkompetencer det er. Og det er specialiseringsparadoks. Så man kan ikke slå det hen og sige, at altså, hvis de har problemer ligesom hende her med at specialisere sig, eller ikke ser det attraktivt at specialisere sig, at det er et spørgsmål om manglende viden. Fordi de ved udmærket godt, at, det er, at specialkompetencer er virkelig, virkelig vigtige. Problemet er bare, og det er det, de rykker på, at det er for utrygt at satse på dem, fordi man risikerer simpelthen at få de forkerte specialkompetencer, eller i hvert fald nogle specialkompetencer, som kun er værdifulde en meget kort stykke tid. Må jeg lige gøre det her slide færdigt? Og der har jeg talt nogle citater her fra en, for eksempel, som siger det meget, meget kort. Jeg er ikke interesseret i at blive specialist inden for et eller andet. Og det er ikke det samme som, at jeg ikke mødte nogen folk, digitale indfødte, som ville være specialister. Jo, det gjorde jeg bestemt. Altså, digitale indfødte er lige så forskellige som alle mulige andre mennesker. Jeg mødte bestemt for eksempel en anden ingeniør, som tværtimod sagde, jeg vil gerne være fantastisk til et eller andet. Jeg vil gerne være specialist. Men han var enig i, at det var risikabelt. Han sagde, jeg vil bare gerne alligevel. Jeg er godt klar over, at risikoen for, at jeg bliver specialist inden for noget, som der ikke er brug for, er til stede. Men sådan er jeg nu engang. Så hvad enten dem, jeg mødte, ville være specialister eller ikke være specialister, så var de alle sammen enige om specialiseringsparadoks, at det var risikabelt at gøre det. Der var bare nogen, der ville alligevel. Og jeg mødte en studerende i min studie her, som sagde det meget, meget præcist, meget, meget kort, meget, meget uakademisk. Hvis du når at blive rigtig, rigtig god til én ting, så er det ikke aktuelt mere. Det er simpelthen specialiseringsparadoks i en nøddeskal. Og det er det, de har oplevet hele deres liv, at det er sådan, det fungerer. Og det er derfor, at de stadigvæk reagerer sådan, fordi den her generation har jo oplevet hele livet af forældre, af lærere, af politikere, af undervisere osv. osv. Der får de at vide, at du skal specialisere dig mere og mere, snævere og snævere, tidligere og tidligere. Det har fået at vide gennem hele livet. Problemet er bare, at mod alle de her velmente råd fra kloge mennesker, der siger, at de skal specialisere sig, der taler deres egen livslange erfaring modsat. Og derfor, på trods af alle de her råd, gør de det modsatte, eller resonerer de modsat. Og det betyder, at de ledere, jeg talte med i min studie, de allerede nu kan se, at det er problematisk, eller det begynder at problematisk, eller mere besværligt, at rekruttere folk med de her tungere. Det her det er en leder i en IT-afdeling, altså de der mere tunge IT-kompetencer, eller tunge tekniske kompetencer, som han siger. Og der var en hel del af dem, jeg talte med, som var i sådan nogle graduate-stillinger, altså nogle uddannelsesstillinger i virksomhederne, som netop også, hvor de ansvarlige for de her graduate-forløb, også fortalte, at det bliver sværere og sværere for os at rekruttere folk, og det er jo de bedste, der bliver rekrutteret, altså talentudvikling, de her graduate, dem man vil satse på, de bedste af de ansatte, der får de her graduate udviklingsforløb. Og der siger de også, at blandt de her graduates, der er i de her forløb, der bliver det også sværere for os at rekruttere til de forløb, der er specialiseringsforløb.
Og her er der så en leder, som har sådan en lidt unik position i min empiri, fordi hun er den eneste, som selv er digitalt indfødt og samtidig er leder. De begynder jo at komme, men det er stadigvæk ret få, der er det. Og hun er så tilfældigvis leder på en virksomhed, som har rigtig, rigtig mange digitale indfødte. Stort set alle i den virksomhed er digitale indfødte. Og det, hun siger netop, som vi har været inde på, det er, at hvis jeg skal motivere mine medarbejdere, så handler det om at skabe et miljø, hvor mulighederne i flertal er synlige. Det kan godt være, at man ikke bruger mulighederne, men det vigtige er bare, at alle mulighederne er synlige, at man netop ikke fokuserer på den ene mulighed, men på mulighedsrummet. Og bare lige det sidste citat, bare lige for at give jer spændvidden af, at alle er enige i det her, så har jeg bare lige taget et citat her fra en professor på CBS, Kai Ove Pedersen, en af dem, der har skrevet om konkurrencestaten i øvrigt, som har sagt, at vi masseuddanner til et højt specialiseringsniveau inden for universiteterne. Men med det dynamiske arbejdsmarked, alle kandidaterne skal ud til efterfølgende, så er der ikke efterspørgsel efter alle disse specialiteter. Det er, han siger det samme som ham herover, han siger det lidt mere akademisk og lidt længere. Så det, man skal være opmærksom på, når man skal motivere de her, og også når man skal planlægge osv., det er, at specialiseringens paradoks gør planlægning for præcis karriereplanlægning, for præcis fokusering på, hvad man skal blive til, utryg og risikabel. Det er ikke det samme som, at de ikke synes, at specialisering er godt. De kan sagtens se behovet for det. De tør bare ikke. Og man kan ikke forvente, at hvis man bare trækker kortet specialisering, at det så er en positiv ting nødvendigvis, på grund af specialiseringsparadoks. Så havde du en... Det var et kort spørgsmål. Ja. Nu har jeg ikke lavet, altså planen er faktisk, at jeg skal have de her studier globalt. Så jeg ikke er specifikt lavet studier endnu. Men det jeg kan sige allerede, det er, at hvis man sammenligner undersøgelser fra andre lande, så er det ret entydigt, at udviklingen er, at det er det samme. Og det bliver mere og mere det samme. På samme tid, i samme tidsforløb, som jeg indsamlede empiri til min årgang 2012-bog, der var der en amerikansk forsker, der lavede et meget lignende studie med nogenlunde samme årstal og på nogenlunde samme tidspunkt. Og hvis man læser hendes bog, hendes studie, man kan simpelthen tage citater fra hendes bog, oversætte dem til dansk, og ville de passe fuldstændig ind i. Altså ord til andet simpelthen. Der var ingen, altså selvfølgelig noget lidt forskel på, hvilke sociale medier de bruger og sådan noget. Det er ikke Danmark, er et Facebook-land og så videre, eller det var det i hvert fald dengang, eller det er det stadig. Og der var nogle andre sociale medier, men bortset fra det, så var der altså simpelthen 100% entydigt, eller hvad hedder det, enslydende. Så det er den helt overordnede, men jeg har ikke evidens for at understøtte andet end andres undersøgelser, der tyder på det. Yes. Også. Ja. Igen er det jo ikke noget, jeg specifikt har undersøgt, men stadigvæk viser studier af den her type, altså studier af unges brug af medier, reklamer og kommercialitet, i det felt der, hvis man kigger på det felt, at for eksempel sådan noget som socialklasser og i det hele taget demografiske betyder mindre og mindre. Apropos det der med køn, det er noget af det, der stadigvæk har, der slår en lille smule ud, men kun til en vis aldersklasse. Så alt andet lige, uden at jeg selv har lavet studier specifikt på det, så tyder det på, at demografiske faktorer, inklusive socialklasse, ikke at det ikke betyder noget, men det betyder mindre og mindre. Yep. Den der, du argumenterer op, der er en kontinuerlig dynamisk forandring i alt, hvad de foretager sig. Hvordan hænger det? Jeg har forsøgt at forstå den der dynamikken. Hvad er det for noget? Fordi de holder fast i Facebook. Ja. De holder fast i sms'en. Ja. De holder fast i mobil. Altså sms'en ikke helt, men det er rigtigt. Det er meget, meget morsomt. Ja, det er meget morsomt lige præcis med Facebook. Fordi det, min teori er faktisk, at fordi Facebook har været så udbredt i Danmark, så er den faktisk, hvor utroligt den lyder, sådan en eller anden slags stabil ø. Altså man går jo ikke på krak, når man skal finde et gammelt nummer, fordi man kan have skiftet telefonnummer 1000 gange. Der, hvor man er sikker på, at man kan finde folk, det er faktisk på Facebook. Så der er sådan et element, ser jeg, sådan, som jeg ser det i, at man bruger Facebook rent faktisk som sådan en,
som sådan en ikke særlig social medie, forstået på den måde. Det er ikke nødvendigvis så dynamisk, men netop tværtimod sådan nærmest en gammeldags kartotek, hvor man kan finde folk. Og så sker der for det andet også, det der sker, jeg har ikke lige nogen tal, men altså det der sker, det er jo, at de forskellige kanaler til kommunikation og samvær merger mere og mere. Det vil sige, det efterhånden ikke giver mening at tale om en sms over for en chat, fordi de smelter sammen, og man gør det på samme måde på så videre og så videre. Ikke? Fordi jeg tror nok, men det må du ikke hænge mig op på, at der er undersøgelser, der viser, at sms-brugen er gået en lille smule ned. Den er jo meget, meget høj, men den er gået en lille smule ned og blevet overtaget af databrug i form af netop noget chat-lignende, men de ligner jo sms'er, eller de nærmer sig hinanden. Men fordi en ting er, at teknologien ændrer sig, noget andet adfærdsmønster er præcis det samme. Altså det er jo sociale væsener, der kommunikerer med andre sociale væsener. Ja. Så det er jo totalt stabilt. På en måde er det totalt stabilt, men selvfølgelig betyder den ting, eller det er jo i hvert fald mit projekt, er jo, at det, at man er vokset op med nogen, netop som hende der, den unge, betyder selvfølgelig noget for den måde, man så udfolder den socialitet og relationerne osv. Jeps. Hvis bare lige samle op på det her område, det her med ikke at ville blive til noget, det her med at være målrettet mod ikke at have nogen mål, så kan man introducere en, synes jeg, ret brugbar metafor for den måde, de tænker på, og også på den måde, de navigerer på, og i en vid udstrækning også den måde, de skal ledes på. Og det er GPS'en. Og det skal forstås på den måde, at hvordan er det, hvad er det, der er vigtigt, når man navigerer via en GPS, når man først har indtastet destinationen? Hvad er det, man har fokus på, når man først har sat gang i den og sagt kør? Så har man fokus på, hvor man skal dreje næste gang. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvor man skal ende henne. Man har hele tiden fokus på, nu er der 100, nu er der 300 meter, nu er der 200 meter, nu er der 100 meter. Nu skal jeg dreje, og jeg skal i øvrigt dreje til venstre. Det er ligegyldigt, hvor man ender henne. Og det er en meget god metafor for den måde, man skal tænke på, at man ikke, hvad skal man sige, styrer efter et fyrtårn ude i horisonten, og det er den måde, man navigerer på. Men at man hele tiden har fokus på netop, hvor man skal dreje næste gang. Og bare lige for at give jer et konkret eksempel på, hvad jeg mener med den her GPS-ledelse og den her ikke målrettede karriereplanlægning, så kan man sige, der er jo nogle talenter, man gerne vil fastholde på en virksomhed. Og sådan den traditionelle måde at fastholde en dygtig medarbejder, en dygtig ung, eller måske også ældre selvfølgelig, medarbejder, der står ud fra mængden, det er, at man trækker dem sådan til siden og siger, vi har en karriereplan til dig. Vi vil rigtig gerne satse på dig. Og derfor har vi lagt en plan for dig, sådan så du om et halvt år, der er du team, eller der går du på et kursus, for et ledelseskursus, for sådan en elite, meget dyrt kursus. Om halvandet år, så er du blevet teamleder for det her team. Og hvis alt går vel, og hvis alt går efter planen, så er du om 3 år, så er du så blevet afdelingsleder på et højere niveau i vores virksomhed. Det er sådan den traditionelle måde, at ville fastholde de her talentfulde mennesker. Der er selvfølgelig andre måder også, men det her er den traditionelle måde. Det, der er problematisk ved den måde at fastholde de her mennesker på den her måde, er jo, at den her person, hvis vedkommende er digitalt indfødt og har nogle af de træk, som jeg kan se i mine studier, så vil den her person sandsynligvis have et eksplicit karriereplan, der går ud på, at jeg skal ikke være i den her virksomhed om 3 år. Og det vil altså sige, at hvis du forsøger at fastholde den på den her måde, så siger du til den, det du reelt siger til den, det er, jeg har en fantastisk belønning til dig, som du ikke får. Og det skaber ikke motivation eller fastholdelse. Det skaber det modsatte. Og det er det, jeg mener i forhold til også GPS-ledelsen, at hvis selvfølgelig bliver det nok alt andet lige sværere at fastholde dem her i meget lange ansættelsesforløb, eller i hvert fald sværere end for 25 år siden, eller for 2 generationer siden. Men jeg tror ikke, det er umuligt. Det, man skal bare være opmærksom på, det er, at man skal få fastholdt dem netop i de her sprints. Lidt det, du var inde på der, ikke? Hele tiden, i stedet for at fokusere på, jamen, hvad er det, der sker om 3 år, så skal du fokusere på at fastholde den i et 3 ugers forløb. Hele tiden er fokus på, at de stadigvæk er der om 3 uger, ikke om 3 år. Fordi hvis man fokuserer på, at de er der om 3 år, så mister man dem sandsynligvis, eller så er der en risiko for, at man mister dem i hvert fald. Yes? Det er også ret interessant, den tanke, der er, hvor der er nogen, der snakker om, at man fremadrettet jo skal tale mere om projektansættelser, i stedet for de her fastansættelser, hvor man
tænker, at man binder folk. Ja. Og det, der er vi oppe på sådan et makroniveau, at man kan kigge på, for eksempel i USA, er det jo, tror jeg nok, en tredjedel af alle, som faktisk ikke er fastansat, som enten er i projektansættelser eller freelancer. Og det kan man sige, det er sådan en global udvikling, som jeg personligt ikke er i tvivl om, kommer til at ske. Yes? Er den her tendens, som de tager med, er det en gennemsyret ting, som de tager med sig overalt? Altså nu kommer jeg selv fra et kampsportsmiljø, ja. Vi ser på, altså der hedder det ikke 3 uger, der hedder det 5 år, ja. År, i fremtiden, altså, men, hvor du ser et niveauskift. Ja. Og der kan jeg da sagtens se en tendens, hvis de tager den indstilling med, ja. Ud i, altså som en gennemsyret ting, det ja. Deres tilværelse, ja. Altså, så kan jeg se en problematik i at sige, så når de aldrig rigtig noget, nej, og hvis de mister den efter 3 uger, så er de væk. Ja. Altså umiddelbart vil jeg sige ja, det vil jeg, altså netop fordi det er så grundlæggende det her. Som udgangspunkt er det en grundlæggende tendens. Det er stadigvæk ikke det samme som at sige, at man ikke kan netop fastholde dem i et 5-årigt forløb. Man skal bare motivere dem ikke i et 5-årigt forløb, men hele tiden. Altså motivere dem i, at nu er du, om 3 uger er du på det her niveau osv. Så tror jeg godt, man kan det. Men hvis man argumenterer for netop den her klassiske måde at argumentere for, at du er nødt til at fordybe dig i lang tid for at blive god til det, så er det netop, man risikerer at argumentere på den der måde, som er specialiseringsparadoks. Så jeg ville anbefale, at hvis man gerne ville det, så kan man godt gøre det på den gammeldags måde. Så risikerer man, at der er flere, der falder fra, end der i tidligere generationer. Inklusive mig selv, fordi jeg bliver ikke motiveret på den her måde. Jeg bliver motiveret på den anden måde. Altså sæt mig et mål om 3 år, så skal jeg netop være færdig med det næste projekt. Jeg er meget målstyret, men det er den her generation altså ikke, så vidt jeg kan se. Og igen, folk er forskellige, så jeg er sikker på, at man kan finde nogen, man godt kan motivere på den måde, også blandt den her generation. Yes? Så al den ledelsesnak, der har været mange år omkring. Ledelse eller lidelsesnak? Ja, det her med, at det skal give mening, ja. og man kan sige, at medarbejdere skal ikke have mikromanage, men de skal ja. Ned og have en struktur, de skal snart ja. Have en retning og noget god plads til selv at finde vejen. Ja. Det synes jeg har været en del af det, der har været sådan noget XY også. Ja, og der er forskel på, ja, der, ja, og det gælder for XY, det vil jeg faktisk tro, det stadigvæk galt for XY, men ikke for den her generation. Det er præcis det modsatte, jeg ville anbefale. Jeg siger faktisk, det at arbejde med sådan en klassisk dansk metodefrihed, altså det der med, at du har et klart defineret mål, men du må selv bestemme, hvordan du kommer derhen. Jeg vil anbefale præcis det modsatte. Altså et fuldstændig udefineret mål, men en klar metode, som så måske godt kan skifte hele tiden. Og det der med mening, det er igen noget, som jeg ikke når at komme ind på, men det er nemlig, den her er meget meningskrævende, den her generation, men man skal forstå, hvilken type mening det er. Det er en anden slags mening, det er meget mere kontekstuelt. Jeg har det, jeg i bogen kalder de 4 K'er, altså man skal skabe mening, det skal være klart, det skal være kortsigtet, det skal være konkret, og det skal være kontekstuelt. Forstået på den måde, at meningen skal skabes i kontekst, både i forstået som i den konkrete relation, altså at man skal skabe mening i forhold til en konkret andet menneske, en kunde eller en kollega, og så skal det give mening i den konkrete kontekst af opgaven, for eksempel. Hvis man forsøger at, eller hvis man tolker det, at den her generation er ekstremt meningskrævende, som at de søger en overordnet mening, så tager man fejl, og så bliver det meningsløst for dem. Men de er meget meningskrævende, de er bare meninger, skrævende. Og netop ikke en år, altså der er ikke en mening med livet, fordi det er det ikke vant til. Det giver ingen. Vi skal hele tiden have opfyldelse. Ja, meningsopfyldelse, eller det skal skabe mening på det helt korte sigt, eller de der, jeg kalder det de 4 K'er, det er ikke kort, klart, konkret og kontekstuelt. Jeg kan aldrig huske de der 4 K'er. Der er ikke noget med, at mennesket kun kan huske 3 ting. Så næste bog, der bliver der kun 3 punkter. Altså, man kan vel godt lave et kortsigtet mål? Ja. Altså, det kan du sige. Ja, altså bare det ikke er sådan et om 3 måneder. Ja, det er i hvert fald første skridt på vejen, men jeg fordi går faktisk... Fordi jeg får sådan et billede af sådan en skrub. Og det er ikke en dårlig, det bruger jeg faktisk som eksempel, at man kan godt blive inspireret af Scrum. Hvor mange kender Scrum? Nogen, der... Ja, det er en projektstyringsmetode, som er stammer fra eller bliver brugt
i softwareudviklingen, hvor det, der er problemet, og det ser vi jo masser af eksempler på, seneste FI og alle mulige systemer af den type, hvor man netop gør det, at man siger, at man definerer et eller andet nogle behov, en kravspecifikation til et system, og så laver man det system. Problemet er bare, at hvis det system tager i det offentlige 10 år måske oven i købet at udvikle, så er det klart, at de krav har jo ændret sig. Så kan det godt være, at man har lavet et system, som er fuldstændig opfylder de der krav, men kravene har ændret sig. Og det har softwareudviklingen taget konsekvensen af at sige, at vi kan ikke styre et projekt på baggrund af på kravspecifikation, altså på, hvad jeg vil kalde målstyring. Vi er nødt til at gøre det på en anden måde, og det system eller den metode peger så på altså noget hvor de snakker om sprints, altså at man skal gøre det i meget kortere iterationer, og at man i virkeligheden ikke engang er målstyret i delmål, men man faktisk i lige så høj grad ser, hvad der skete den sidste uge. Hvad var der af problemer? Hvad skal vi gøre ved det? At på en måde kan man sige, det kigger en lille smule tilbage, eller det er i hvert fald ikke styret i lige så høj grad af, hvor vi skal hen, men hvor vi kommer fra. Ja. Jo, og det er også derfor, jeg siger, i praksis er det klart, så man når et langt stykke af vejen ved at sige, at vi skal splitte det op i nogle delmål. Men hvis vi virkelig skulle være principielle, så ville jeg faktisk anfægte hele, altså også delmål, fordi det, der er det interessante ved den her generation, at de slet ikke er målstyret, men de er startstyret. De har fokus på ikke, hvor man skal ende selv, hvis det er delmål, men de har fokus på hele tiden at begynde. Ja, men hvis man også kigger på forandringsledelse, så er det faktisk også det, der er gennem mere og mere. Ikke? Ja, jo. Hvis man involverer medarbejderne, det er ja. Korte ja. Ændringsforløb, ja. Små skridt, ikke? Ja. Ja. Det også er meget kort. Yes. Og der kan man sige, forandringsledelse, det er jo det, at hvad skal man sige, det er ligesom, jamen alt er forandringsledelse, fordi tingene forandrer sig så hurtigt. Jo, men ja. Til, ja, ja, præcis. Ja. Siger, ja. Forløb, yes. Ja. Og det er bestemt i den rigtige. Ja, det gør det. Yes. Nå, en af de ting, hvor man kan se det her med, altså det her, som jeg kalder til tideværelse, er også i den måde, man holder møder på. Og den måde, man skaber nærvær i ledelsen. Fordi det er jo noget af det, der er rigtig, rigtig vigtigt, når man laver undersøgelser af medarbejdertilfredshed og undersøgelser af, hvad der er vigtigt for medarbejdere i ledelsen, så er det, at lederen er nærværende, at lederen er synlig. Det viser stort set alle, hvis ikke alle undersøgelser er sådan nogle art, og det viser mine undersøgelser også. At det sagde de digitale indfødte, jeg talte med, og deres ledere i øvrigt, at det var ekstremt vigtigt. Og for eksempel talte jeg med en leder, som netop havde fokus på det, hvor vigtigt det var, at hun var til stede for sine medarbejdere. Hun sagde blandt andet det her. Tilstedeværelse i den der en-til-en relation, at du er til stede. Tilstedeværelse i forhold til en-til-en med mine medarbejdere hver 14. dag. Det er altså en dygtig, engageret leder her på en virksomhed, som gerne prioriterer den her tilstedeværelse med sine medarbejdere, så hun har møder med hver en. Jeg tror, hun havde 15 medarbejdere. Hver en gang, hver 14. dag, hvor de sidder ansigt til ansigt og holder møde. Så hun prioriterer det altså højt, men hun bruger meget tid på det, hvis hun kan gøre det en halv eller en hel time hver 14. dag. Så det er rigtig, rigtig vigtigt for hende. Og jeg talte også med nogle af de medarbejderne, ikke nødvendigvis hendes direkte medarbejdere, men nogle af medarbejderne på den samme virksomhed, nogle unge digitale indfødte. Og de snakkede også om, hvor vigtigt den her tilstedeværelse var, det her nærvær hos lederen var. Og de brugte også de her en-til-en samtaler hver 14. dag som eksempel på det her nærvær. Der var bare én vigtig forskel, som kan illustreres ved det her citat fra en 24-årig ung medarbejder. Hun siger, at den ledelse, jeg har aktivt i min hverdag, er one-to-one-møde en gang hver anden tredje uge. Det virker ikke så nærværende. Så vi har altså en leder, der gerne vil have nærvær til stedeværelse og bruger en-til-en samtalerne hver 14. dag som et eksempel på, hvordan hun skaber det her nærvær. Og så har vi en af hendes unge medarbejdere, eller i hvert fald en af de unge medarbejdere på virksomheden, som også efterspørger det her nærvær, den her tilstedeværelse hos lederen, og også bruger en-til-en samtalerne hver 14. dag som eksempel. Hun bruger det bare som eksempel på mangel på nærvær. Og hvis jeg skal slå et lille slag for min kvalitative metode, havde man lavet en spørgeskemaundersøgelse af de her to personer, så ville man have konkluderet, at de mener fuldstændig det samme. De vil have fuldstændig det samme. De vil have præcis det modsatte.
Og det handler om, det er, at nærvær simpelthen på tværs af de her generationer, lederen og den unge medarbejder, bliver skabt på to forskellige måder. Og jeg har jo allerede været inde på det. I det ene tilfælde, der tænker hun nærvær i rum. I det andet tilfælde tænker hun nærvær i tid. At nærvær er simpelthen ikke noget, der skabes i det rum, man skaber i et face-to-face-møde en gang hver 14. dag. Det er noget, der skabes i tid, altså af, at det sker meget oftere end hver 14. dag. Så det, man kan sige for den her generation, det er, at nærvær skabes af frekvens, ikke af fortrolighed. Og det handler jo også om den, og det vender vi tilbage til lige om lidt, det handler også om, at de er vant til, at den måde, det fungerer på de sociale medier, er jo, at de sociale medier i stigende grad netop ikke er fortrolige, men fuldstændig åbne. Så det er også det, de tager med sig. Og der er det klart, at den her unge 24-årige medarbejder, som disser de her 14-dages samtaler, at præsentere hende for årlige muser, er decideret absurd. Decideret meningsløst. Det skaber en følelse af mangel på nærvær, mangel på udvikling og mangel på fokus på medarbejderen. Og det viser undersøgelser i øvrigt, at de her muser, at de er også meningsløse for ældre medarbejdere. Men det er det i særlig grad, for digitale indfødte. Der er det decideret absurd og kan have den modsatte virkning at sige, hvis vi laver møder, der påstår at udvikle mig som medarbejder i et årligt perspektiv, det er jo at tage pis på mig. Simpelthen. En af de måder, man også kan se den her til tideværelse i ledelsen, er jo den måde, som vi giver og tager og forventer at få feedback og anerkendelse. Det har vi jo behov for alle sammen. Vi har alle sammen behov for anerkendelse og feedback. Det har I behov for, det har jeg behov for, og det har de digitale indfødte også behov for. Så på den måde er vi ikke forskellige. Men der er bare en vigtig ting, i forskel på den måde, man giver og opfatter anerkendelse. Og derfor har jeg lige taget bare lige for at repræsentere den ene side af salen med et citat her fra en relativt ung leder, som siger det her ret logiske i virkeligheden. Man skal ikke anerkende bare for at anerkende. Det giver rigtig god mening. Selvfølgelig skal man ikke det. Man skal ikke anerkende, hvis det ikke er fortjent. Man skal ikke rose, hvis det ikke er fortjent. Fordi hvis man roser for meget, hvis man anerkender for tit, så risikerer man at devaluere det. Sådan så hvis der så sker noget rigtig ekstraordinært, så har det ingen mening, så skiller det sig ikke ud. Det giver rigtig god mening. Jeg er faktisk fuldstændig enig med hende her, lederen. Problemet er bare, at den her logik bliver udfordret af de digitale indfødtes erfaring. Og hvor er det, de er vant til, eller hvordan, hvor er det, de har deres erfaring med anerkendelse fra? Det er herfra. 67 andre. Ja, 67 likes. De er simpelthen vant til, at feedback og anerkendelse, det er noget, man får hele tiden, fra alle, om alt, alle steder, lige med det samme. Ligegyldigt, hvad det handler om, og faktisk også, selvom det handler om noget ligegyldigt. Og det vil altså sige, at hvis de kommer fra den situation, hvor det er det, de er vant til, og ind på jeres virksomhed, hvor I begynder at praktisere, at anerkendelse kun er noget, man skal give, når det er fortjent, så kommer de fra et sted, hvor de får anerkendelse hele tiden, ind på jeres arbejdsplads, hvor de kun får anerkendelse meget, meget sjældent. Og derfor vil de opleve det som om, at de simpelthen er trådt ind i anerkendelsesfri zone. I risikerer at sende, hvad enten I synes, det er fedt eller ej, så risikerer I simpelthen at sende et meget, meget kraftigt negativt signal til de her mennesker. Under min ledelse får du ingen anerkendelse. Fordi de er vant til det modsatte, så at sige. Yes? Hvad vil så være deres ekvivalent af noget rigtig ekstraordinært? Hvis de får anerkendelse for lige stort set alt, men nu sker der et eller andet virkelig ekstraordinært. Ja. Hvad er så deres version af Noget af det, de jo, altså vi ved, man måler det på, er netop det der kvantitet, ikke? Altså jo flere likes der er. Hvis vi skruer tilbage til det der med brevet, altså uden sammenligning i øvrigt, så er det klart, at selvfølgelig, hvis man så også gør det på, når det så er rigtig ekstraordinært, så også gør noget andet, end man plejer, så vil de måske også opfatte det på den måde. Men netop, hvis du har det der på en måde, at jamen, jeg skal kun gøre det, når det er fortjent, så skal du i hvert fald vide som leder, at du sender et meget kraftigt negativt signal. Så måske man bare skal sende
Ja, måske. Men, eller i hvert fald netop gøre noget ekstraordinært også. Ja. Yes. Men en anerkendelse kan jo også bare være en reaktion. Altså, ja. Nej. Nej, i virkeligheden er det bedre at sige feedback. Netop det der, den der fornemmelse af, at jeg gør noget, og jeg får en reaktion. Reaktion, eller hvad hedder det, aktion, reaktion, det er du præcis ret i. Og ja, så i virkeligheden er det mere feedback, der er det rigtige ord. Fordi det er jo både negativt og positivt. Det er mere opmærksomhed, hvis præcis, eller i hvert fald, ja, opmærksomhed, relation, ja, ping-pong osv. Fuldstændig rigtigt, yes. Ja. Man skal under ingen omstændighed sige noget positivt, hvis ikke virkelig er noget. I det hele taget, sådan det protestantiske ideal, det passer rigtig, rigtig skidt til et moderne netværkssamfund. Fordi der er også det der med, at du får belønningen hensides. Alt godt kommer til den, der venter. Du skal ikke sige for meget og for hurtigt. Sådan noget. Det passer rigtig skidt til, altså i det hele taget. Så. Ja, præcis. Ja. Man faktisk arbejder med dem hele tiden. Altså, ja. Eller i hvert fald, du skal være klar over, at det er den forventning, de kommer med. Fordi hvis som det vi set... hele tiden skal være i projekter, og det hele tiden skal være kortsigtet, ja. Så er du jo hele tiden nødt til at arbejde med dem. Det kan man sige. Det der er, altså fordi, og hvis man hænger fast i, at den måde, man så skal arbejde med den på, er netop, at man har en-til-en møder en gang hver 14. dag. Eller bare en-til-en møder, så kan du ikke lave andet end det. Men det, der er det gode, er jo, at du får nogle redskaber til at gøre det kortere. At du skal arbejde med dem hele tiden, men du skal faktisk ikke nødvendigvis bruge mere tid på det. Altså det, jeg egentlig plæderer for, er konkrete råd. Og det er i virkeligheden, hvis man siger, at man har en time om ugen, hvor man har et møde med dem. Det, jeg vil anbefale, det er, at du skal faktisk ikke bruge mere end en time om ugen. Du skal bare splitte den time ud på 24 gange 2,5 minut. Eller sådan et eller andet i den stil. Du skal bruge det samme, du skal bare splitte det ud. Simpelthen. Det kræver jo også noget andet, ja. Jo, og så skal du også, bruge nogle andre redskaber. For eksempel det, vi snakker om det her med distanceledelse, og det her med, at man faktisk godt, hvis man lige har glemt, man har været til møde med en, så glemmer man lige at sige det. Så send dig en lille hurtig sms. Lav dig et like. Det tager så lidt tid, og det skaber noget. Altså. Fordi hvis du skal gøre det så frekvent, som de gerne vil have, så er du nødt til at bruge nogle andre redskaber, som ikke tager så meget af din tid. Det giver sig selv. Og det vil jeg faktisk også anbefale, at man gør netop. Bruger nogle andre redskaber. Fordi det, de netop snakker om, som den her personal assistant, det tager 10 sekunder og betyder, at man er bedre i 2 uger. Og omvendt, hvis lederen lader være med at gøre det, altså det her negative signal er i virkeligheden det mest kraftige signal. Det er ikke så meget et kraftigt signal, at man gør det, men det er et kraftigt signal, hvis man ikke gør det, fordi så er det netop, de opfatter det, som om de ikke får noget anerkendelse. I rigtig mange virksomheder har de jo den her Facebook-like-jammer eller et eller andet. Ja. Har du erfaring med, hvordan det bruges ledelsesmæssigt, om det er noget, der virker? Og, fordi pludselig bliver det enormt transparent, tænker jeg. Ja, de fleste virksomheder er jo, kæmper jo med det, eller at de er først i gang med det osv. Jeg har sådan en årligt tilbagevendende seminardag på CBS, hvor vi inviterer nogle virksomheder ind og fortæller om deres interne kommunikation. Og der kan jeg jo se, jeg kan se 2 ting. For det første, at virksomhederne stadigvæk, altså der er lang vej endnu, ikke? De begynder at indoptage de der sociale elementer. Hvis de har en Microsoft-platform, så er der de der elementer fra Yammer for eksempel inde i det. Eller, altså det begynder at komme. Det er den ene ting, jeg kan se. Og den anden ting, der er meget tydeligt og som er meget interessant, det er mine studerende, hvordan de reagerer. Og de reagerer på den måde, at de klør sig i håret, når der kommer nogle virksomheder, kendte virksomheder, og de så ikke har Facebook som intern. Altså, de kan slet ikke forstå det. Ej, ikke lige, det er ikke nødvendigvis Facebook, men altså et socialt medie. Hvordan i alverden kan I have intern kommunikation uden? Det forstår de simpelthen ikke. Det kan jeg høre på deres spørgsmål, simpelthen. Hvad er deres holdning til intranet? Jamen, det er netop det der med at bruge et intranet, som ikke er et socialt medie. Det forstår de simpelthen ikke. Ja. Vi er ved at være allerede et kvarter over tid, ser jeg nu lige. Så jeg jo. Nu har du jo arbejdet med det her, og jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvad med fordybelse og hvad med, fordi det tager jo tid. Ja. Og hvad med, en ting er nærvær, men ja. Hvad med nærhed så? Ja. Så nu snakker jeg ikke så meget arbejdsmæssigt, men nej. Også i forhold til de der ungdomskulturer. Ja, altså fordybelsen er troet.
fordybelsen, jeg er fuldstændig enig om, der er ingen tvivl om, fordybelsen og koncentrationen er truet. Det man kan sige, det er, at den aldrig har været så truet, men man kan også argumentere for, at i et moderne netværkssamfund har der aldrig været så lidt brug for fordybelse. Og hvad med nærhed? Nærheden er i hvert fald en anden. Vi har været lidt inde på det, at den type nærhed, de dyrker, er en anden. Det er ikke det samme. Ja, nej, det synes jeg ikke er rigtigt altså. Men det er klart, at hvis du har det rummet som udgangspunkt, så virker det overfladisk. Det giver dig fuldstændig ret. Yes. Nå, nu gør jeg det lige færdigt, så altså det er ikke noget problem for mig sådan set. Jeg kan sagtens blive her. Nå, men noget af det lederne kan se, som vi allerede har talt om det her med, at de synes jo det er mærkeligt det her. Her er der for eksempel en leder, der siger, jeg skal næsten grænsende til det kvalmende anerkendelse eller ros. Men hun kan også se, det virker. Og derfor, hvis I gør noget, som forekommer mærkeligt, som forekommer kunstigt, som forekommer næsten kvalmende, så er det sandsynligvis, fordi I gør det rigtigt. Fordi den her, eller bare som eksempel, den her 22-årige leder på den her virksomhed, som har så mange digitale indfødte, hun siger det meget klart. Vi anerkender alt. Altså, hvis vi skal have gjort noget, så skal det anerkendes på en eller anden måde. Så skal der komme en belønning, altså en instant gratification. Ellers bliver det ikke gjort. Og hun har så den anden vigtige pointe. Man må aldrig anerkende uden at synliggøre for andre, hvordan de selv kan blive lige så gode. Fordi det er det andet element af, hvordan det fungerer på Facebook eller på sociale medier i det hele taget, er, at det netop jo ikke er fortroligt. Det er netop åbent. Andre kan se det også. Så den her dygtige leder, som jeg citerede lige før, hun gør faktisk begår. Jeg vil ikke sige to fejl, men hun går i hvert fald mod to meget vigtige principper, som de har med sig ind fra de her digitale sociale medier. Nemlig, at det foregår hele tiden, og det foregår åbent. Hun gør det sjældent og fortroligt. Så jeg ved ikke, eller ret problematisk opfattelse, som er nødt til at blive nuanceret, den her opfattelse. Fordi det, der er tale om, kan jeg se på mine studier, er nemlig nærmest tværtimod det modsatte. Og det handler jo om, at den her generation, som vi har været inde på, kan og vil blive prikket på skulderen hele tiden, kan og vil være til rådighed for sine relationer hele tiden, alle steder, altid. Det her er simpelthen en generation, som modsat hvad det her billede med det her mig generation tværtimod aldrig har prøvet at være mig. De er altid sammen med andre, de er aldrig mig. Og noget af det, man kan se det på, det er jo, at de ikke længere har nogen private rum, helt bogstaveligt talt. Her er det toilettet, det her er en af mine venner, altså social medievenner, kan man sige, som sidder på toilettet. I kan lige ane, hun sidder med sin mobiltelefon, så står hendes veninde, eller hvem det er, og tager et billede af hende, og så er hun blevet tagget på det her billede. Og fordi hun er blevet tagget på billedet, så er hun kommet op i min strøm. Jeg kender ikke hende herovre. Så er der ikke nogen private rum længere. Og jeg er sikker på, at de fleste af jer vil lyve, hvis I påstår over for mig, at I ikke har læst en sms på toilettet. Og jeg er også sikker på, at de fleste af jer vil lyve, hvis I påstår, at I aldrig har sendt en sms fra toilettet. Vi er sammen med andre, også på de traditionelt mest private rum, toilettet, soveværelset, alle de der. Der eksisterer ikke nogen privat rum længere. Og derfor er den her generation den første generation i moderne tid, der simpelthen er vokset op med netop aldrig har været mig. Et af de steder, hvor man kan se misforståelsen, eller den der meget unuancerede, det er, at man siger det der med, at unge mennesker jo hele tiden tager selfies. Men det, man ikke har forstået, når man siger det, er, at det faktisk ikke er selfies, de tager, det er wifis. Det er billeder af sig selv med en anden. Helle Thorning-Schmidts berømte selfies var faktisk ikke en selfie, det er en wifi, hvor pointen netop er ikke at sige, at jeg er mig, men at jeg er vi. Jeg er sammen med nogle andre. Og igen, nu har jeg så lige tilflugt i en kvantitativ undersøgelse. Nogle af mine kollegaer, der er ude på gymnasier og udskolingen, som akkumulerer en masse tal, og de har blandt andet spørger blandt andet netop de her unge mennesker om, hvilke billeder er bedst til profilbilleder osv., til at præsentere os selv. Og uden de har de her 9 kategorier, uden sammenligning af den kategori, man vælger, det er den her med en ven.
Den er med længder det billede, man vælger til at repræsentere sig selv. Det er lavstatus at tage billeder af sig selv, hvor man virker, som om man er alene. Så det der argument med, at den her generation tager selfies af sig selv, og det er et eksempel på, at de er så selvcentrerede, bunder simpelthen på, ikke på virkeligheden, for det er wifi's, de tager. Og det vil altså sige, at den her generation, modsat hvad man kan sige, eller hvad man hører om den her generation, er faktisk den mindst individualistiske generation nogensinde. Jeg vil påstå og gå så langt som til at sige, at den kendsgerning, at de aldrig er alene, er nærmest en udfordring mod individet som mental enhed. Vi risikerer simpelthen at sige farvel til individet, fordi det, der kræver for at være et individ, det er, at man rent faktisk også er sig selv, og det er de aldrig. Som sagt, som overordnet begreb introducerer jeg i bogen det begreb, der hedder tilstedeværende ledelse, som netop handler om alle de her konkrete ting, jeg har taget. En overordnet ramme for forståelsen af, hvordan man skal tænke ledelse. Men man kunne i virkeligheden skifte ledelse ud med tilstedeværende undervisning, tilstedeværende over relationer, tilstedeværende opdragelse osv. osv. Det handler om, at man skal tænke og udfolde sine ting i tid. Ikke nødvendigvis snarere en rum, men i hvert fald også tænke på at udfylde sine handlinger og sine refleksioner i tid, snarere end i rum. Og bare lige for at netop at sige det her, det er et både over, ikke et hverken eller, som jeg har været inde på et par gange, så vil jeg bare lige slutte helt af med at præsentere jer for tre forskellige verdener, kan man sige, eller tre forskellige måder at have relationer på, tre forskellige måder at være venner på. Den første måde, man kan være venner på, eller den her generation kan være venner, det er jo rene virtuelle relationer. Jeg har taget et screendom med fra League of Legends, fordi det viser, det er meget tit sådan unge mænd, eller unge drenge, der spiller rigtig meget, og så møder de nogle folk i de her online gaming sessioner, som de er rigtig meget sammen med, fordi de spiller rigtig meget, og som de har kendt i mange år, fordi de har spillet det samme spil i rigtig mange år. Og derfor kan de faktisk godt udvikle venskaber, både dybe og langvarige, som med nogle mennesker, de aldrig har set i virkeligheden. Så det kan godt lade sig gøre. Det kan godt lade sig gøre at kun være venner med nogen i den virtuelle verden. Det er bare ikke det mest almindelige, fordi alle studier, inklusive mit eget, tyder på præcis det modsatte af udviklingen. Nemlig, at de to verdener ikke er parallelle verdener, men tværtimod smelter mere og mere sammen. At dem, man er allermest sammen med ude i den fysiske verden, det er også dem, man chatter allermest sammen, eller deler allerflest Snapchats med osv. osv. Det er ikke et enten eller, det er i den grad et både og. Det viser alle. Det giver ikke nogen mening for den her generation at snakke om en virkelig verden og en virtuel verden. Simpelthen. Det er smeltet fuldstændig sammen. På et tidspunkt oplevede jeg to 8. klasses elever, som på vej ud af klasselokalet, så råber de hinanden i døråbningen, vi ses derhjemme. Og så gik de hver til sit, og den ene gik hjem til murmestervillaen, den anden gik hjem til parcelhuset, og så loggede de begge to på, og det var så World of Warcraft, og så sås de derhjemme. For de to drenge giver det ingen mening at tale om en virkelig verden og en virtuel verden. Det er fuldstændig smeltet sammen. Så det er det mest udbredte. Og så er der jo den tredje måde, og det er jo den rigtige måde. Det er det ægte samvær, det ægte relation, den virkelige verden. Der, hvor vi er sammen på den rigtige måde, hvor vi ikke bliver forstyrret af sms'er, der skal tjekkes, eller notifikationer, der skal tjekkes, og Snapchat-billeder, der skal kommenteres osv. osv. Det er virkelig ægte samvær. Og det har jeg også spurgt digitale indfødte om, og fået blandt andet det her svar. Har I så nogle gode venner, som I kun har i virkeligheden, men vi ikke skriver med? Nej, det er altså et mærkeligt spørgsmål. Selvfølgelig er det et mærkeligt spørgsmål. Selvfølgelig kan man godt tale om kun at være venner i den virtuelle verden. Uden sammenligning er det mest almindelige, at det er et både og. Men at tale om, at man kun er det ude i den såkaldte virkelige virkelighed, det kan de slet ikke forstå. Så med de ord må jeg præsentere digitale indfødte.